Hej igen. Nu har vi prøvet at tage en blandspånd på drejebænken, og nu vil vi prøve at langstrege tage en spåne ned langs emnet. Og der prøver vi lidt eller før at kigge nærmere herinde. Vi skal være sikre på, at vi har lidt udhæng på emnet. Der er lidt i forhold til, hvor tykt et emne er, hvor langt man kan hænge ud, man skal passe på med, fordi det kan altså bøje af, og det kan, hvis du er heldig, så får du bare grimme overflader eller upræcist mål. Er du uheldig, så kan det bøje så meget, at det simpelthen ryger med rundt og kan lave skade på dig eller på maskinen. Så vær påpasselig med, at det ikke hænger meget langt ude. Når man har styr på det, og emnet sidder spændt fast, så kan jeg godt lide, at man kører drejestålet hen tæt på her. Så kan vi se, så er vi nogenlunde ud for enden af. Så står drejestålet ude i den fri her. Så har jeg mulighed for på det store håndtag at køre hovedsleden længere hen langs. Så lad os sige, at jeg vil gerne køre herhen til. Så kan jeg nemlig lige dreje rundt med hånden og se, at hverken klør eller stål eller noget, det kommer til at ramme hinanden. Det er en meget god sikkerhed lige at teste af, inden man rent faktisk begynder at gå i indgreb med maskinen. Når vi har kontrolleret det, så vil jeg tage mine sikkerhedsbriller på. Og så vil jeg prøve at sætte omdrejninger på, når vi har fået sikkerhedsskjoldet ned. Så kører jeg den hovedsleden hen, så jeg kan komme ind med drejestålet. Helt ind, lige præcis og snitte. Det gjorde vi der. Og så kører jeg fri af emnet. Så har vi en lille måleenhed her. Så kan jeg se, at da jeg var inde og snit, det er cirka her ved 3,5. Så hvis jeg bare kører sådan her hen, så er jeg cirka 2,5. Hvad hedder det? Tiende, ja, når man lige får vendt nullerne. Så kan vi komme ind igen. Jeg kører bare med håndkraft her. Og så kommer vi til at tage nogle små spånder herinde. Jeg forsøger at have nogenlunde ensartet bevægelse. Det er ikke så vigtigt her nu, hvor det er en demonstration. Så kan vi se, kommer vi ind af, og vi får taget spånd af. Nu er jeg ved at være langt nok inde. Så kører jeg stålet væk på diameter. Og så kan jeg køre fri uden at røre ved emnet. Stopper vi omdrejningerne her. Kan man se, så har vi fået drejet rent her. Indtil dagen. Overfladen er nogenlunde, men når man kører frem med håndkraft, så kan det godt blive lidt uens. Her har vi en skarp kant. Den skal man passe på. Det kan enten bruges et stål til at lave en rejfning, eller så kan man lige tage det med en fil i hånden. Ikke omdrejninger på og fil. Hvis den falder ud af hænderne på en, så kan den blive sendt afsted ind i maven på dig, eller i væggen, eller andet. Så det, en fil, det foregår uden omdrejninger på, eventuelt med at dreje rundt i hånden. Alt andet er for farligt. Og kig nærmere herinde. Vi skal være sikre på, at vi har lidt udhæng på emnet.
Der er lidt i forhold til, hvor tykt det emne er, hvor langt man kan hænge ud, man skal passe på med, fordi det kan altså bøje af, og det kan, hvis du er heldig, så får du bare grimme overflader eller upræcis mål. Er du uheldig, så kan det bøje så meget, at det simpelthen ryger med rundt og kan lave skade på dig eller på maskinen. Så vær påpasselig med, at det ikke hænger meget langt ude. Når man har styr på det, og emnet sidder spændt fast, så kan jeg godt lide, at man kører drejestålet hen tæt på her. Så kan vi se, så er vi nogenlunde ud for enden af. Så står drejestålet ude i den fri her. Så har jeg mulighed for på det store håndtag at køre hovedsleden længere hen langs. Så lad os sige, at jeg vil gerne køre herhen til. Så kan jeg nemlig lige dreje rundt med hånden og se, at hverken klør eller stål eller noget, det kommer til at ramme hinanden. Det er en meget god sikkerhed lige at teste det af, inden man rent faktisk begynder at gå i indgreb med maskinen. Når vi har kontrolleret det, så vil jeg tage mine sikkerhedsbriller på. Og så vil jeg prøve at sætte omdrejninger på, når vi har fået sikkerhedsskjoldet ned. Så kører jeg den hovedsleden hen, sådan at jeg kan komme ind med drejestålet helt ind, lige præcis og snitte. Det gør vi der. Og så kører jeg fri af emnet. Så har vi en lille måleenhed her. Så kan jeg se, at da jeg var inde og snit, det er cirka her ved 3,5. Så hvis jeg bare kører sådan her hen, så er jeg cirka 2,5. Tiendedel, ja. Når man lige får vendt nullerne. Så kan vi komme ind igen. Og jeg kører bare med håndkraft her. Og så kommer vi til at tage nogle små spånder herinde. Jeg forsøger at have nogenlunde ensartet bevægelse. Det er ikke så vigtigt her nu, hvor det er en demonstration. Men som I kan se, så kommer vi ind af, og vi får taget spånd af. Nu er jeg ved at være langt nok inde. Så kører jeg stålet væk på diameter. Og så kan jeg køre fri uden at røre ved emnet. Stopper vi omdrejningerne her. Kom og se, så har vi fået drejet rent her. Indtil da overfladen er nogenlunde, men når det, man kører frem med håndkraft, så kan det godt blive lidt uens. Her har vi en skarp kant. Den skal man passe på. Det kan enten bruges et stål til at lave en rejfning, eller så kan man lige tage det med en fil i hånden. Ikke omdrejninger på og fil. Hvis den falder ud af hænderne på en, så kan den blive sendt afsted ind i maven på dig, eller i væggen eller andet. Så det, en fil, der foregår uden omdrejninger på, eventuelt med at dreje rundt i hånden. Alt andet er for farligt.